Ja, jeg vil gerne gøre lidt reklame for det her armbånd. Ikke fordi, at jeg tjener kassen ved at gøre reklame for det, men simpelthen fordi, at det er et af de bedste produkter, jeg til dags dato har haft. Det virker bare helt fantastisk, både på hest, hund og rytter. Jeg har så mange eksempler og oplevelser med det, at jeg kan aldrig være det foruden. Det har både taget gigt i en gammel ældre dames finger. Det har gjort, så de bedre kan sove. Det har givet folk mere energi. Det har taget hestens nældefeber. Det har gjort, at hesten står stille på lastbilen. Det har taget galde i hestens ben. Det har givet mere ro på en af hestene. Og jeg har ikke været syg i de 4 år, jeg har haft armbåndet på. Og jeg kan kun sige, at det er utroligt, hvad han har formået at lave. Ham, kiropraktor Jan Lasota, som har udviklet det her danske produkt. Det er en form for krystalsten af en art, der er knust i det her armbånd. Og i armbåndet er der også nogle ioner. Når du vender det, så kan man se dem lige nu, at jeg er ude at ride. Så det er virkelig, findes også i alle mulige farver, og det findes også i til hunde. Og min gamle hund, som er 13 år og havde sovet nærmest et helt år af sit liv, vågnede pludselig op, da den fik det på at bevæge sig frit rundt, selvom den er totalt blind og er frisk og glad og elsker at blive nusset. Og ja, det er helt fantastisk. Jeg er imponeret over, hvad man kan producere. Så godt gået, Jan Lasota. I love it.